Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til koncert i Nærum Adventistkirke. Smuk musik på smukke steder i Rudersdal. Det er jo vores motto. Og i dag har vi den glæde at udforske og afprøve et helt nyt sted. Det er første gang, vi er her i den smukke ramme. Vi skal først høre en introduktion ved kirkens præst, Michael Bistrup. Bagefter vil Christine Pry fortælle lidt om indholdet i koncerten. Så jeg giver hermed ordet til Michael Bistrup. Ja, tak for, at jeg har lyst til at komme forbi vores smukke kirke. Jeg vil fortælle lidt kort om kirkens historie. Kirken, som vi sidder i, den er faktisk bygget af menighedens egne medlemmer. Næsten helt selv. De har haft lidt håndværkere med. Den blev bygget i 1957 og var faktisk den første rigtige kirke, menigheden havde her. I år har vi lige som menighed haft 100 års jubilæum. Vi startede menigheden over i Concordia-bygningen her ved siden af for 100 år siden. Og det var dengang, vi havde en søstermenighed nede i Skodsborg. Skodsborg Badesanatorium hed det dengang og var ejet af Søsamfundet dengang. Og der var så mange elever og ansatte, som ikke havde råd til at bo dernede. Så de manglede ligesom en kirke og et sted at være. Og der havde vi en stor menighed der, men så tænkte vi, nu skal vi have en menighed heroppe i nærheden af, hvor vi bor. Så i 1920, så startede de menigheden, begyndte de menigheden her, og mødtes op i spisesalen i en lille skolelokale over i den nye bygning. Den her lille menighed, den voksede lidt hurtigt, så de fik lov til nogle år senere at begynde at bygge ud, så der kunne være lidt flere i den her spisesal. Men inden de var færdige med at bygge ud, så var de lokaler, som de byggede ud, for små. Og så tænkte de, ej, nu begynder vi, nu skal vi have en rigtig kirke, i stedet for at mødes i en spisesal. Og så begyndte man at planlægge og at bygge kirken her. Vi er en kristen frikirke. Syvendedags Adventistkirke, og vi holder vores helligdag her om lørdagen. Tilbage fra skabelsen, hvor der var 7 dage, jamen så var den oprindelige helligdag, det var den 7. dag, som lørdagen. Så ændrede man senere, hvornår, hvad der var den 7. og sådan noget. Men vi har så holdt fast i traditionen og holder derfor gudstjeneste her lørdag formiddag. Vi er i dag en menighed, når der er gudstjeneste på lige knap 100 til stede til gudstjenesterne hver sabbat. Og ja, det er det, vi kalder vores gudstjenester, vores helligdag sabbat. Og vi har alt fra små børn til næsten 100-årige. Der er rigtig mange af vores medlemmer her, som bliver, får en pæn alder. Fordi en del af vores tro, det er også at have en tung krop i et sundt læge. Så der er rigtig mange af vores medlemmer, der er vegetarer, dyrker motion, er vinterbadere og har uddannet sig inden for sundhedsvæsenet. Så dengang, at vi havde Skodsborg Badesanatorium, der var der også en fysioterapiskole dernede. Så hvis I har været hos en fysioterapeut her i området, så er I sandsynligvis hilst på nogen, som er uddannet på vores fysioterapiskole der. Og rigtig mange af dem er så også medlemmer, eller har været medlemmer her i menigheden eller andre steder. Så det er vores kirke og den baggrundshistorie. Og da kirken så blev lidt for lille, selvom man havde bygget den stor, så for 20 år siden, så tænkte vi, at vi skal også lige have lidt plads til at kunne have nogle fællesspisninger og sådan ting, så det ikke kun er selve kirken, der er god plads i. Så over ved siden af, har vi menighedssalen, hvor vi har køkken, og i kælderen har vi så lokaler til vores spejdere. Og endnu videre på den anden side, der har vi faktisk også vores skole, Nærum Privatskole, som også er tilknyttet til menigheden her. Så det var sådan lige en kort baggrundshistorie for bygningen og kirken, som bruger den, menigheden som bruger den. Og vi glæder os rigtig meget til at høre noget rigtig dejlig musik her sammen med jer i aften. Velkommen. Ja, jeg vil også gerne sige velkommen på vegne af Rudersdal Sommer.
velkommen til jer, der er kommet her i aften. Og velkommen til jer, der sidder og kigger med derhjemme via live-koncerten. Vi er meget glade for, at vi må holde koncert i dette spændende rum. Det er første gang, vi er her i år, og jeg håber, vi får lov at komme tilbage en anden gang. Koncerten i aften starter med et nordisk, jeg skulle sige nordisk-meksikansk indslag. Vi har samlet nogle små stykker af den danske komponist Anders Nordentoft og af den herboende meksikanske komponist Santiago Bolio, som vi har vævet lidt ind og ud imellem hinanden. Det er stykker for bratsch-solo, for klaversolo og for bratsch og klaver. Og det spiller vi altså inden at vi opfører Elgars klaverkvintet. Anders Nordentoft er født 1957 og skriver musik i meget nordisk stil. Man kan sige, at han lever godt op til sit navn. Det første, der er på, det er en lille vignet for bræt. Der er tre af dem, som kommer ind imellem de andre stykker. Derudover indgår der et klaverstykke, som hedder City Trance. Og det er altså så en nordisk komponists indtryk af New York. Der er også nogle satser i den, som vi desværre ikke lige har fået med i programmet. Men første sats, den hedder City Trance. Anden sats hedder Birds and Fanfare. Tredje sats hedder Fountain. Fjerde sats hedder Mournful but Strong. Og sidste sats hedder Awakening. Og så er vi så heldige, at Santiago han er selv til stede i dag og vil fortælle lidt om sit stykke. Hvis du kommer nærmere her. Du har givet dit værk titlen And Sleep. Yes. Vil du uddybe det lidt? Ja, det kan jeg godt. Ja. Hej og velkommen. Med mit stykke, vi går lidt længere tilbage end kirkens historie. Der den er inspireret af den gammel episk digt Gilgamesh. Og i min mening, en af de vigtigste emne i digtet, er at kende sig selv. Og digtet fortæller om Gilgamesh, som er kongen af landet. Og han har alt, man kender til. Der er ikke noget andet i civilisationen, som han ikke har adgang til, og han ikke kender. Og en dag, han går ud på jagt, og han møder en vildmand, der hedder Engil. Og han siger ham som en slags spejling i sig selv. Der er en afsnit i digtet, hvor de to Gilgamesh og Enkidu, de skulle ud på eventyr, og de skulle finde en meget, meget slem uhyre. Og til at komme derover, de skal løbe lang afstand. Og hver dag de løber, og så når dagen er slut, de stopper, og de hviler sig, og de sover, og de drømmer. Og i de her drømmer, de får nogle tegn på, at det, de skal gøre, er ikke godt. Så de kommer i konflikt mellem dem, som de vil, og det, som de synes måske er den bedste at gøre eller ikke gøre. Og stykket prøver at male den her dynamik. At løbe og være drevet og gå frem, og så stoppe og hvile og sove. Velkommen. Så overlader vi scenen til Nina og Manuel. Velkommen.
Thank you.
Thank you.
stående.
Det næste vi spiller, det er Elgars klaverkvintet. Og hvis man skal lede efter den der meget berømte røde tråd, den er lidt svær at finde den sammenhæng. Men Elgar havde en kær terrier, der hed Mina. Så men jeg er sikker på, at vores Mina spiller meget, meget bedre. Han skrev sin klaverkvintet under et ophold på landet. Han havde haft rigtig dårlig helbred. Han havde hans kone også. Der var mange af deres venner, der var døde, og ja, hele verden var påvirket af krig. Så det var en lidt svær tid for ham. Han havde ikke rigtig skrevet så meget kammermusik før. Mest store orkesterværker. Og det kan man altså også godt høre lidt i det her musik. Det er meget symfonisk. Det er derfor, vi har valgt at kalde koncerten for Symfoni for Fem. Der går en historie om, at han var inspireret af en legende, der florerede på det sted, hvor de opholdt sig ude på landet. Og det handlede om nogle spanske munke, der havde udført nogle religiøse ritualer udenfor. Og så var de altså blevet ramt af lynet, og på en eller anden måde var deres sjæle faret ind i nogle af de omkringliggende træer, der stadigvæk var der. Om det helt passer, det er lidt svært at få verificeret. Men han skulle i hvert fald selv have udtalt, at første sats, den var ghosty, spøgelsesagtig. Hans kone var rigtig glad for musikken. Hun skrev i sin dagbog, "He is writing wonderful music." Som sagt er det meget orkestralt, og faktisk så er der lavet en udgave af den for orkester. Det er jo som regel det omvendte, man har gjort. Man har taget orkestermusik, og så man arrangeret det for mindre besætninger, så det kunne spilles i hjemmene. Men her der er det altså gået den omvendte vej. Der findes en orkesterudgave af Elgars klaverkvintet. Men vi spiller nu originalen Elgars klaverkvintet i A-mol.
Thank you.
Thank you.
En stor og varm tak til Rudersdal Kammersolister for en virkelig virtuos, varieret og velklingende koncert. Også en stor tak til kirken her. Det har været skønt at være her, og det har dannet en smuk ramme om koncerten. Og så skal jeg sige til jer, mine damer og herrer, at der er en koncert igen på torsdag i Søllerød Kirke med Scandinavian Guitar Duo, hvor de to guitarister vil give deres bud på De Falla og Granadas og nordisk folkemusik. Og det er på torsdag den 20. august kl. 19.30. Rigtig god aften til jer alle. Fortsat god aften, og tak for i dag.